Så har vi da heldigvis en kandidat til hastigt. Hej, Jack. Det er Eva og Nimbus og Katja her. Vi ville have lavet en fødselsdagshilsen til dig fra en naturpark i et dejligt smukt land i det sydlige Afrika. Men nu sidder vi i stedet på en tankstation, fordi vores bil er gået i stykker. Så vi laver en dejlig fødselsdagshilsen herfra. Bjørk, hun har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Bjørk, hun har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og se nu her, hvordan vi sidder her og siger, se nu her, hvordan vi siger hurra, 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 hurra. Hey. 1000 millioner milliarder. Tillykke med fødselsdagen, Bjørk. Tillykke! Dum di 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 dum dum da rabba di ba dum. Hej hej!